Det er ikke ligegyldigt, hvordan du læser i Bibelen, eller forstår det, du læser. Derfor er bibelsyn også en del af troslivet. Er det vigtigt at have et bibelsyn? Måske tænker du med det ord, at så skal jeg definere en bestemt form for måde at læse Bibelen på. Konservativ, ortodoks, liberalt. Men mest af alt så handler det måske mere om, at den måde, du læser Bibelen på, får betydning for dit trosliv. Måske læser du for lidt. Måske har du for lidt kundskab. Det tror jeg kan være en udfordring i dag. Men måske handler det lige så meget om, at min tilgang til Bibelen den er, at Bibelen taler sandt, men at min tolkning den måske ikke altid er korrekt. De to ting skal vi ikke spille ud mod hinanden, men skal øve os i, at Bibelen faktisk taler sandt, og at jeg må arbejde med min tolkning, også med min menneskelige begrænsning. Der har de reformatoriske fædre lært os noget med skriften alene, skriftens enhed, skriftens klarhed. Jeg vil opfordre dig til at dykke ned i det igen, og måske er den vej lære at finde ud af, hvad siger Bibelen til mig i dag? Hvad betyder dens budskab for mit liv?